down, baby. Totalt dynke pivdyr.
over det her en lille bit smule koldt. Må jeg filme? Mark, bare bliv der, Mark! Kom, baby! Hvem vil så have? James! Bare ud på, Rasmus! James! Kom, baby! Kom, baby! Christoffer, kom! Juli! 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 M, bare spark ud! Ud med den! Sådan, ja. Så må vi jo gøre det. Du har... Fri